bane 5 et eller andet sted har vi Charmaine. Og den her præmie, som er på højkant nu, den vinder Charmaine, hvis hun, når hun om et øjeblik får mikrofonen af mig, kan formå at få 60 bowlere, der står ved banerne nu, til at tage hver 10 englehop. Værsgo, Charmaine. Men det var så overbevisende, du fik næsten alle med, så du går ned til Erik, som står ved bane 15, og så får du din præmie, som er en unik Isle of Bowling bamse. Så har vi nogle flere præmier, og det næste er en sparebøsse, der er formet som en kegle. Så kan man spare nogle penge sammen til sin bowlingrejse, den er vundet af Rasmus Bering, bane 29. Og mens han bevæger sig hernede, så har vi også, hvis man skulle komme til at kede sig i aften, et spil kort, så det er vundet af Lasse Rock, bane 25. Og I skal komme hernede til bane 15 og hente jeres præmier. Så lyder det til, at det er den her weekend foråret, som for alvor indtræffer, så kan man godt få solen i øjnene. Så vi har 6 kasketter, sponsoreret af Sundby Bank, og de er vundet af bane 7, 8 og 9. Så 6 spillere på bane 7, 8 og 9, kom lige herind. Så har vi et par sokker med bowlingmotiver på, og de er vundet af den ynglingpige, der først når hen og klapper mig i hånden. Så har vi jo nede bag ved bane 29-30 stående en fotograf fra Elers Foto, hvor han tager billeder her i løbet af weekenden for dem, der ønsker sådan et billede med bowlingmotiv. De kan købes for 150 kroner, men vi udtrækker i den her start 2 gratis fotos, som altså har en værdi af 150 kroner. Og de er vundet af på bane 21 Julia Tillander og på bane 30 Niklas Christensen. Så har vi det, vi kalder for en lykketaske. Og det er en taske, der er pakket med alle mulige forskellige ting, som ikke er helt kedelige. Og den lykketaske, den er vundet af den første, der kommer herned til mig og tager mikrofonen, stiller sig op på den her stol og synger 2 linjer af en valgfri dansk sang. Kom nu, Mathias! Sådan, hvor er det modigt. Og Erik heroppe, han har en lykketaske. Der er blandt andet 2 gavekort. Der er nogle hårprodukter fra Salon Hårmode. Og der er nogle sponsorgaver fra Nørre Sundby Bank og forskellige andre lækre ting. Så har vi 2 drikkedunke, der er formet som bowlingkegler.
De er vundet af de to spillere på bane 1. Og til sidst har vi 4 LED-lommelygter, hvis det bliver mørkt og uhyggeligt op i hallen i nat. De er vundet af de to spillere på bane 16 og de to spillere på bane 18. Vi har vundet lommelygt. Der er flere præmier her til VM 2013. For eksempel har I alle sammen fået udleveret et gratis håndklæde, da I indløste jeres scoretavle fra Danmarks Bowlingforbund. Og i morgen ved præmieoverrækkelsen kl. 15.45 er der masser af flere præmier, og dem vender jeg lige tilbage til. Jeg skal også meddele, at Løvvaren Broshop med Michael Bay har sponsoreret en bowlingkugle til den første, der er så dygtig at lave en 300-serie. Om selve mesterskabet her kan jeg sige, at der spilles 6 serier amerikansk, der er baneskift efter hver serie. Alle dem, der spiller på lige baner, rykker en bane til højre, og alle dem, der spiller på ulige baner, rykker en bane til venstre. Det kommer automatisk op på tavlerne, så I sagtens kan se det. Mesterskabet i UVM her afvikles i 2 discipliner, det er individuelt og dobbelt. Det danske mesterskab i dobbelt, det er afgjort efter de indledende runder, og det individuelle mesterskab, det afgøres efter semifinaler og finaler i morgen søndag. Kl. 8.30 er der finaler for husning og juniorer, for ynglingene er det kl. 10.45. Til semifinalerne kvalificeres de 12 højest scorende spillere i hver kategori, henholdsvis husning, junior, ynglinge og drenge og piger. Der spilles 4 serier i semifinalen, og resultater fra indledningen tages med, og i tilfælde af afbud til semifinalen bliver der suppleret op. Fra semifinalen kvalificerer de 6 højest scorende i hver kategori sig til trinfinalen, som afvikles fra kl. 13. Umiddelbart efter trinfinalen er der medaljeoverrækkelse kl. ca. 15.45, og her forventer vi selvfølgelig, at alle medaljetagere, både individuelt og i dobbelt, er til stede i ført klubtøj. Ved præmieoverrækkelsen i morgen, der trækkes der også lod om en række præmier. Blandt andet 6 t-shirts, der er signeret af PBA-stjerner fra USA, en bowlingtaske, et bowlingur, der er signeret af Mike Kagan, gavekort og forskellige andre ting. Hvis man vil deltage i konkurrencen om de præmier, så skal man opfylde 2 krav. Man skal aflevere sin udfyldte scoretavle efter starten nu her, og det skal gøres i receptionen eller til dommerne. Og det andet krav er, at man personligt er til stede ved præmieoverrækkelsen. Efter sidste start i aften kl. ca. 21.15, der forsøger vi os med vores helt egen UVM 2013 Harlem Shake. Og det foregår her på banerne, og vi håber, at rigtig mange vil være med. Nu er der ganske få minutter til, at vi starter. Der går lige 2-3 minutter. Og mens I venter på det, så kan I varme fingre og arme op til lidt godt musik. Thank you.
banerne er tændt, så I kan gerne bare op.